Jeg vil her vise, hvordan man laver addition i femtalssystemet. Det man skal huske, det er, at i femtalssystemet, der må jeg bruge cifrene 0 til 4. Lidt ligesom man i titalssystemet må bruge cifrene 0 til 9. Det betyder blandt andet, at når man tæller, siger man 0, 1, 2, 3 og 4. Og det næste, der siger man så ikke 5, men der siger man 10. Fordi der er 1 femmer og 0 ener. 6 i titalssystemet skrives så som 11 i femtalssystemet. Når jeg skal addere tal i femtalssystemet, så er der mange måder at stille det op på. Jeg stiller det op på den her måde. Fire plus 3, det giver 12. Og 1 plus 4 plus 2, det giver også 12. Det næste, det giver 3. Og det næste giver 3. Så de to tal giver altså 33, 22. Det næste regnestykke, som jeg vil vise, det hedder 2, 2, 4, 1, 1. Og 3, 0, 3, 4. 1 og 4, det giver 10. 1 og 4 og 3, det giver 13. 1 og 2 giver 3. Og 2 og 3, det giver 10. Så sådan adderer man altså i femtalssystemet.